Er det en stor fisk, du har fanget her, Kasper? Hvor er den henne? Den er der stadig. Den er der stadig. Det er simpelthen Loch Ness-monsteret i Øresund, vi har fanget her. Ja, så er det fordi, den er op mod strømmen eller? Oha, vi har fanget en torsk på, på et lille kilo. Den er sgu nødvendig. Det sidder op mod strømmen, det føles som om det er en kæmpe haj eller sådan noget. Men det er en, den er flot. Ja, sådan. Så er der evidence.